Halløjsa, og velkommen til min allerførste YouTube-video. Den består af en Pokémon Mystery Box unboxing. Jeg har lavet den på stream, så hvis den ser lidt underlig ud, så er det derfor. Men jeg synes ikke, I skulle snydes for den. Måske er det en god box, måske er den ikke. Se med for at finde ud af det. Og hvis du ikke vil gå glip af fremtidige videoer, vil jeg blive evigt taknemmelig, hvis du gad at klikke på subscribe-knappen og følge mig på den her vanvittige rejse. Men nu skal vi til det. Jeg havde så faktisk sagt 3 streams! Let's go! Jeg havde lovet mig selv, at jeg ikke skulle købe den her. Men nu kom jeg til det alligevel. Så, men kun en stor. Jeg ville jo gerne have haft mega, men jeg måtte nøjes med den her. Halløjsa, Twin. Ja, jeg spiller League, efter jeg har unboxet den her. Men let's do it. Jeg krydser fingre. Jeg har jo faktisk været en del heldig på det sidste. Jeg har trykket på Pikachu i den her. Der trækker jeg jo Pikachu. Og jeg har trykket okay kort på det sidste, så vi satser på den her. Den er også rimelig god. Lux Midt. Sådan. Jeg tror faktisk, det var et game, mig og Janni tog den anden dag. Og så havde Janni glemt at vælge om på, at hun var support. Så det endte med, at jeg blev midt. Og ja, jeg blev midt, hun blev support. Og så ville hun gerne have Lux, fordi det er hendes stærkeste support champ. Så jeg endte med at gå Seraphine midt. Heldigvis fik jeg verdens dårligste Akali, så det gik okay. Men kæft, det er længe siden, jeg har spillet midt. Ej, jeg skal nok se efter, om jeg godt kan give dig lidt held også. Jeg tror ikke på, at jeg har held i den her. Fordi sidst jeg åbnede den der Ascendant Heroes, der var fandme i hvert fald no luck. Nå. Beklager, hvis det er lige lidt højt i mikrofonen, men jeg kan ikke rigtig stille den på andre måde. Jeg kan selvfølgelig også lige... Ja, I skal ikke tage jer af. Jeg havde næsten lige spist aftensmad. Det kunne jeg. Nå. Det ser ikke helt tosset ud. Nu lurer jeg inden. Er det okay? Ellers må vi lige se. Det bliver lidt højt i... Okay, skal vi lige starte med... En ballon! En ballon? Ja, tak. Den faldt ud. En mønt. Jesus hvad? Til linket eller til pakken? En mønt, det fik en lille mønt. Og jeg svæver, jeg tror, at det her EX-kort, det haunter mig. Ja, det er lige meget. Jeg trak det her EX-kort. Og så gav jeg det til min ene søn, og de har faktisk sådan slået sig lidt om det. Så jeg tænker måske, at en af dem skal have den her, så de skal slås om det hele tiden. Halløjsa! Highway, altså må du lige sige, hvis jeg skal kalde dig noget andet. Jeg skal nok... Kan du ikke please sende mig en TikTok, besked? Det kan jeg ikke huske, om du gjorde sidst. Beklager, min hjerne den er... Men gider du ikke sende mig en TikTok-besked, fordi så husker jeg det. Så lover jeg at gøre det lige bagefter. Nå, videre med den her, så har vi den her. Jeg tænker, alle pakker og sådan noget, det kan vi eventuelt åbne bagefter. Hvis der er stemning for det. Sådan en her, jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Er det japansk, eller er det kinesisk? Mega et eller andet. Jeg tror, det er Japan. Og der så et eller andet med, man kunne faktisk kunne mig selv med Japan. Men et stort kort. Jamen, det er godt, der er nogen, der har styr på, hvad det er. Er der et kort i den her, eller er der... Ja, der var et kort. Den der. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Den er faktisk fin. Så har vi... en mappe. Twins! Den her.
Så kan jeg også putte mit... Ej, okay, den på TikTok, den ser der... Jeg skal lige rykke den her. Sådan der. Det er måske ikke lige så fedt at have navnet midt i det hele. Ej, altså den her mappe med andet på, det garanteret bare skørt. Nå, så kan jeg da også holde... Hvad skulle jeg til at sige? Så kan jeg selvfølgelig også have en mappe til min store kort, hvis jeg får lov at beholde den. Det gør jeg sikkert ikke. Et EX Battle Deck. Halløjsa, the fattier. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det her det er. Master den... det vil jeg ikke sige. Kan jeg læse det bag på? Jeg gider ikke sige det derovre. Ja, du hittede lige en Pokémon-åbning. Jeg har indtil videre fået den her. Der står der ikke. Der står holds oversize kort, så jeg tror, at den holder lidt. Måske har den et par pladser. Du ved der. Er det ikke? Jeg tror, den har nogle få pladser. Ja, 4. Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Men den her og den her har jeg fået indtil videre. Nej, men det er også sådan lidt det der med, at man skal lige ramme de der mapper, for nogle af de der holder kun oversize, nogle gør ikke. Fedt, Lukas! Det var så crowded til Gamebox, at jeg havde slet ikke overblik. Altså, jeg mistede så hurtigt det der overblik til Gamebox. Det var meget bedre søndag, synes jeg. Det kunne jeg sådan bedre... det kunne jeg sådan bedre kapere. Men jeg håber, du havde et fedt Gamebox, Lukas. Ja, jeg synes faktisk også, det er fedt. Jeg er bare rigtig meget i tvivl. Jeg er bare en lille smule i tvivl, om jeg får lov at beholde mit oversize kort for mig selv, eller om jeg har 2 børn, der synes, det er deres. Det er den evige diskussion, når jeg bestiller Pokémon-kort. Det er, hvad jeg skal beholde, og hvad de gerne må få. Det er sådan, ja. Den her, jeg ved faktisk ikke helt. Det var den her, vi kom til. Ready to play 60 card deck. Det må være et eller andet, hvis man spiller et eller andet. I don't know. Vi ser, hvad det er. Og tak for at like. Og så har vi en eller anden her. Var det også den her, du fik? Tak for likes. Og halløjsa. Fik du også den her, Lotte? Eller fik du en anden? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Mega. Det kan jeg ikke engang finde noget at sige. Tak for follow. Thank you. Ej, hvor skørt. Det er egentlig ret fedt. Det der kort er egentlig ret fedt. Ja, det er en fed boks. Den vil jeg fokusere. Tak for follow igen. I får lige sådan en fingerhjerte. Men, det tror jeg faktisk var det. Det var det. Ikke helt skidt. Den her. Den her pakke. Det har EX-kort også. Og en meget godt stort kort. Er der stemning for, at vi åbner de her ting nu? Ja, jeg tænkte nok, at det var sådan et dæk, man kunne spille med. Altså, Lukas, jeg kan jo ikke spille CS. Det er nok det spil, jeg aldrig i mit liv... Altså, og det værste var til Gamebox. Så skulle min kæreste lillebror spille mod militæret. Så var der en plads, som de jo ikke kunne udfylde, fordi det kun var 2. Så de siger, spil. Og så bare sådan, jeg vidste ikke, hvem jeg skulle skyde. Så det tænker jeg bare ikke var noget. Men jeg tror faktisk lige, hvis vi skal åbne, så er spørgsmålet, om jeg skulle rykke mikrofonen og køre. Nej, for jeg kan egentlig bare. Sådan der. Ej, så kommer der det der pistræls lysskær. Jeg vil gerne have et nyt webcam faktisk. Nå, vi starter med den her. Japanske. Et eller andet. Ej, prøv at se, jeg tror aldrig, jeg kommer til. Det meste skydespil, jeg tror, jeg kommer til at spille, det er Fortnite, og så overvejer jeg at give mig ud i Valorant, eller hvad fanden, hvordan man udtaler det. Men, vi åbner den her. Yes, lige præcis. Det er det hedder.
Ja, jeg kan ikke sige det. En eller anden japansk pakke. Det kan godt være, jeg skulle. I skal ikke se, hvordan jeg åbner det, for så tror jeg, I får næver på. Jeg havde overvejet kliptop med. Endnu mere nøje. Nå. Den her. Jeg tror kun, der er 4. Klipper dem op. Ja. Det er også fordi, der er så meget luft. Nå, det var nogen. Der var et kort mere. Okay, kort vil jeg sige. Ikke så tosset. Den her er mega cute. Jeg spiller ikke Planet Zoo i dag, men jeg kan helt sikkert godt overtales til at spille Planet Zoo en anden dag. Det er mit cozy go-to. Nå ja. EX-kortet. Hvad for en skal vi tage? Which one should we take? Den her eller den her? Den store, den her, undskyld, jeg går lidt nogle gange i stå, fordi min hjerne, den hjerner ikke altid. Ja, vi tager den her. Ej, hvad er det for en? Send, jeg har jo slet ikke, altså jeg kan jo holde styr på alt det, der kommer ud lige pludselig. Send lige et link til den der Captain Pikachu. Nå, ja, Jambox. Okay, nu tror jeg ved, hvad det er. Jeg vil så gerne have den der Psyduck. Jeg vil gerne have en Psyduck, og der er en helt speciel en, som jeg gerne vil have, men du kan ikke få den nogen steder. Altså. Jeg fortryder så meget, at jeg ikke købte en eller anden til Gamebox. Og jeg fortryder også, at jeg ikke købte et eller andet PSA-kort. Jeg går og drømmer om at få et eller andet. Altså, det skal ikke være dyrt, PSA. Jeg vil bare gerne have et PSA-kort. Jeg har gået derud, hvor jeg overvejer at sende nogle af mine egen kort grade, bare fordi jeg gerne vil have det. Ikke fordi jeg går op i, at det skal have høj værdi, men fordi jeg vil bare gerne have i sådan en... Altså i sådan en case, det kommer i. Det er totalt åndssvagt. Nå, her har vi. The beautiful, beautiful box. Jeg er helt vild med det her store kort. Jeg er faktisk også vild med det lille kort. Ej, jeg vil så gerne, altså, men jeg har en Psyduck, eller en Eevee, eller en Snorlax, jeg vil gerne have i PSA, det er sådan de, jeg gerne, der er kortet sidder fast her. Det er faktisk dem, jeg sådan, gerne vil have. Jeg har selvfølgelig ikke nogen sleeves nu her, det var ægte dumt. Nå, men det her fine kort, jeg fik faktisk nogen med, tror jeg. Altså, det her, det er jo sådan en ægte kaos-unboxing, uden rigtig at have styr på noget. Jeg har 2 sleeves. Tror jeg. Er det ikke det? Jo, det var sådan nogle, det gav med. Det må vi lige bruge ind til. Sådan der. Ej, jeg vil så gerne have et PSA-kort. Det er min drøm på et eller andet tidspunkt. Her har vi så. Man kan ikke så godt se det, faktisk. Det kan man ikke. Lidt. Det er faktisk meget fint. Det er ikke tosset. Nå, så er der jo noget pakker her, vi lige skal kigge på. Mega Evolution og Journey Together. Altså lykkes ikke i, at den ikke kunne grades, eller hvordan? Jeg har jo slet ikke forstand på. Er det så fordi, man ikke kan grade det til et PSA 10, eller kunne den slet ikke? Eller var det fordi, du ikke havde kortet med? Nå. Hvad skal vi starte med? Mega Evolution eller Journey Together? Ja, det ville jeg også gerne. Jeg havde faktisk overvejet, om man skulle tage sådan en... Jeg gik i stå. Jeg går i stå meget i dag, det skal I ikke tage. Men jeg havde faktisk overvejet, at man skulle tage sådan en tur til København. Og besøge alle de der Pokémon-butikker. Og hygge. Det er bare som om, der er lidt mere i København, end der er her i Jylland. Battlet Japs.
I hvad for nogle? Bare nogle mystery kort? Der er bare lidt langt til København fra Jylland af. Det må jeg sige. Det er ikke sådan en... og jeg tror faktisk også, at jeg skal til fødselsdag den ene dag. Men ja, jeg skal snart have taget mig sammen og bevæge mig over broen. Der er 2 broer. Begge broer. Skal vi starte med den her? En Journey Together pack. Kommer vi videre med den her little unboxing. Jeg elsker de her pakker, de åbner altså nemt. Væk med den der. Og det er noget med, så skal man tage, er det her identity kort foran? Jeg kan aldrig huske det. Jeg bliver jo ekstra pro til det her til sidst. Jeg skal lige huske at vende rigtigt. Altså jeg går jo mest op i, at der er nogle gode generation 1. Fik jeg taget 2 kort der? Nej, det gør jeg ikke. Et fint hus. Den er fed. Den var også fin. Jeg tror faktisk, jeg har den her. Det er i hvert fald en valting, der er med på Pokopia. Jeg er usikker på, om det er lige præcis den her. Men nogle okay kort, vil jeg sige. Hedder den det? Ja, det gjorde den da. Jeg ved faktisk ikke. Ja, der er i hvert fald en valg i Pokopia, som får det til at regne, hvis I skulle være interesseret. Vi tager et Mega Evolution pakke. Jeg havde helt glemt, at de ikke havde... Hvad var det, de ikke havde? For helvede, lad være med at komme frem med den der. Men min drøm på et tidspunkt er at få et PSA-kort. Men nu har jeg hørt, at man kan sende det ind til andre steder og grade det. Skal man det, eller skal man sende det til PSA, hvis det er? Jeg har jo overhovedet ikke forstand på det. Vi tager et water. Den er cute. En fugl. Onyx. En fin træner. Også. Ikke tosset. La la. Hvad er det overhovedet for en? Ej, den er flot. Den er ikke tosset. Jeg aner jo ikke, hvad sådan noget her er værd. Ej, jeg fatter heller intet. Men det er kun fordi, jeg gerne vil have en i de der bokse, der man får. Og så tænker jeg, fordi jeg købte faktisk 2. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har sendt til dig, har jeg? Men jeg har købt et Snorlax og et flot Eevee-kort. Som jeg faktisk overvejede. Bare fordi Eevee og Snorlax er min yndlings. Så overvejede jeg at sende min egen tur til grading. Ja, det er også det. Jeg synes kun, man ser PSA-graded kort, men så på TikTok, så ser man jo andre, der sådan snakker om nogle andre steder, man også kan få gradet, og der har vi stadig lidt bøvl med det der PSA. Så jeg ved sgu ikke helt, om jeg tør, om jeg bare skal finde et PSA-kort, der allerede er graded, og så købe det. Nå. Skal vi tage en Journey Together igen? Det var den her. Det var den rigtige, jeg fumlede med. Ellers så må jeg jo bare tage til et nyt Nordic Card Show, og så købe et graded kort der. Det er som om, jeg føler heller ikke helt, at jeg tør at købe, du ved, for eksempel af privatpersoner PSA. Fordi jeg er slet ikke nok inde i til at se, om det kunne være et falsk graded kort, og den risiko har jeg bare ikke tænkt mig at løbe, når det er så dyre kort. Energy, eller Electric. Den her er med i Pokopia. Den er cute. Ja, det for forhandler, det er sådan... Så føler man, det er legit nok. Altså det der med, altså så mange, der bliver skammet i tiden og sådan noget. Det ved jeg sgu ikke lige. Ja, den her er også fin. Nogle okay kort, vil jeg sige. Jeg kan ikke huske en det kan jeg ikke finde noget at sige. Men jeg må lige lede videre, og jeg synes bare, der er langt imellem. Altså, langt imellem. Vi sad og kiggede, jeg kan ikke huske, hvad hjemmeside det var.
Så sad vi og kiggede på graded kort, mig og min søn. Og så kom der en Pikachu. Hvor den er flot. Ja, det var prisen så ikke. 115.000 kroner, var bare sådan... Man skal lige trække sådan en enkelt kort og få den graded og sælge den. Så er der fandme næsten til udbetaling på et hus. Altså, det er jo sindssygt. Men når man så tænker på, hvor mange penge man måske har brugt på, altså, bokse og sådan noget inden, så kan det godt være, at det ikke helt kan svare sig alligevel. Ja, 115. Altså, det er jo sindssygt. Det er jo crazy. Nej, det snakker vi ikke om. Vi snakker ikke om, hvad vi har brugt. Det er jo bare for hyggens skyld. Så har vi sidste pakke, har jeg glemt helt at sige. Jeg åbner bare, mens jeg snakker. Nej, det kan min heller ikke. Men ja, vi hygger os jo med det. Jeg har faktisk lige byttet, jeg tror faktisk, det var et abrekort, jeg fik af min søn, og så kan jeg ikke huske, hvad han fik. Nu kan jeg så sige, at jeg har fået udviklingen. Nå, det var så det. Hvad fik vi? Eller hvad fik jeg? Et enkelt. Den der. Ja, det er det, jeg siger. Mit held er skismæk, hvad det har været. Ej, jeg skal heller ikke tænke på dem. Jeg er overbevist mig selv om, at det er for hyggens skyld, og jeg hygger mig med mig selv og mine børn. Og det er vel også det vigtigste. Er det ikke det? Nu er min yngste søn jo også begyndt at være ind til Pokémon, og så bliver man jo bare nødt til at investere i, så han også kan få nogen. Altså, det er jo bare sådan, det er jo. Det kan man jo ikke komme udenom. Jeg hader at lave unboxing, fordi der er bare så meget lort. Skal vi unbox den her også? Jeg aner jo faktisk ikke, hvad det er. Skal vi, eller skal vi lade være? Det vil jo komme an på, hvad I gider se. Nej. Sådan har jeg det også. Altså, jo, selvfølgelig vil man da gerne måske trække et kort, der er lidt værd. Men for mig handler det også bare om at... Ej, for helvede, jeg har glemt det der Harry Potter-test. Skriv lige en besked til mig, så husker jeg det i morgen. Ja, præcis. Jo, selvfølgelig kan man da også godt lide at åbne nogle ting, der måske er lidt værdifulde. Jeg ved ikke engang, om jeg åbner den her rigtigt. Jeg splitter den ad. Nu må vi se om den... Altså, det der med at købe sådan en kæmpe boks for at have den udstillet. Jo, så vil jeg skulle åbne tingene, og så er boksen udstillet bagefter. Men jeg kan ikke klare tanken om at have en boks udstillet med kort i, jeg ikke har åbnet. Altså, det er da noget værre fis. Men flotte ting, flotte kort. Altså, jeg vil jo hellere trække et full art kort, end nødvendigvis et EX-kort. Altså, kunne du sagtens forestille dig at have bokse stående med uåbnet kort i? Du ikke vidste, hvad var? Ej, det kunne jeg slet ikke klare tanken om. Bare tanken om, der kunne ligge noget flot deri. Har du en stor samling uåbnede bokse? Ej. Nå, så det her, det er simpelthen, altså... Ja, præcis. Altså, du kan også få nogle virkelig, virkelig flotte EX-kort, men jeg vil hellere have full art-kort. Altså, hvad er det her? Er det, hvis man skal spille? Det tror jeg, det er. Nå, men det gider vi ikke kigge på. Jeg kan ikke finde ud af at spille det. Det her, det er vel også et eller andet, hvis man spiller, er det ikke det? Ja, play... nej tak. Nå, skal jeg ikke lige... Bedste viewers! Kan jeg udelukke... Jeg gør bare sådan der. Hvad fanden? Stop det der. Sådan her. Damage counters. Det kunne være, at jeg skulle sætte mig ind i, hvordan man spiller spillet, men det er som om, at det er meget hyggeligt at samle det. Ja, I de bedste viewers. En mønt. En flot mønt. Alt det skrald her. Kæft, der kommer et oprydning, når jeg er færdig. Et EX. Flot. Men altså ja, 10.000 vil jeg hellere sætte pris på full art cards end EX kort.
Ingen tvivl. Er det her så et fuldt dæk, hvis man skal spille det? Det må jeg næsten gå ud. Ej, det er jo crazy, det her. Er det bare energy-kort? Ej, okay, der var også andet. Det ser ikke... Vi starter lige med en lille bunke. Jeg tror ikke, der er noget. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad man... Ja, en masse energy. Lidt forskellige energy. De der, det er garanteret sådan helt... Jeg ved ikke, om det giver mening, fordi jeg tror bare, det er sådan noget, et dæk. Jeg kan også gennemgå det og se, om der er noget flot, der er værd at se. Jeg gider ikke sidde og kigge energy-kort. Dem havde vi kigget. Energy. Og der er nogle kort her, dem kan jeg lige sortere fra. Og så kan vi lige se dem. Jeg tænker ikke... Altså, trænerkortene er jo heller ikke... Altså, jo, du kan få nogle flotte trænerkort, men det er jo ikke... Jeg tror også, der er mange, der går igen her. Er det så sådan helt... Okay, 2 sekunder. På Discord, eller hvor har du sendt den hen? Okay, jeg ved ikke, hvor meget det her det er værd, og hvor meget der sådan... Altså, det her, det er bare Pokémon. Kort. Skal vi lige se dem? Der er mange, der går igen af, hvad jeg lige kunne se. Altså, jeg vil sige, det er rart nok, at jeg... Altså, den her er flot. Den kommer jeg til at gemme. Igen var der lige før. Ja. Og så... Og det her... Wow, nu falder de ned. Det her, det er Energy og Trainer Kort. Men altså alt det røde her. Kæft, der kommer en oprydning bagefter. Tusind tak, fordi du har set med helt til slut. Det sætter jeg enormt meget pris på. Og igen, hvis du ikke vil gå glip af fremtidige videoer, gaming-videoer, Pokémon-videoer, hvem ved, hvad der kommer, så husk lige at klikke på subscribe-knappen. Tak.